Han skal bare ud og se nu, han har erfaring. Ja. Det er ikke noget, der minder mig om min. Den gamle. Mange var lige lidt ude. Jeg bliver nemlig nervøs for, om hun er tilfreds, når hun er tre på. Det var så målet, det var, at han skulle gå rundt på rundt. Ja. Det ved du hvad, han flyttede i øvrigt, som jeg har set ham før. Ja. Det er bare så lidt mere. Det er bare arbejde med. Det er det er sjovt at se, at der er sådan en stor tidsvang. Ja.